Det står altså op på vores papir fra konfirmations... Jeg har ikke fået at vide. Det står på vores papir, at det er gratis, så jeg kan ikke forstå, at vi skal betale. Ja. De forstår på det stykke papir, vi har fået op. Ja. Ja. Jamen, du har måske lige været hen og spørge i information. Ja. Ja.